Basken vågner op fra koma på et privathospital i Libanon. Hvad er der sket? Han smadrer på klokken for at få hjælp, men han skal ikke have hjælp. Han skal bare vaske sin flomfede kødestolpe gennem tænderne på den lille sygeplejerske, indtil hun ikke kan trække vejret. Basken stak af, kidnappede en geg og tog mod den nærmeste lufthavn. Da han kom hjem til Danmark, halal slagtede han geden og tog hjem til sin mormor for at bage hende en kage. Mormor kunne ikke lide kagen, så Basken foretog en rektal likvidering, så episoden ikke skulle gentage sig, og drog mod det nærmeste diskotek. Da han kom hen til diskoteket, trækker han en knivtang fra lommen og klipper dørmandens puls over i stykker. Basken træder ind. Højtalerne pumper Basken 17, så han flår af UX-stikket ud. Alle på dansegulvet står stille. Hvad sker der? En lunken skede er forvirret og råber. Hey, hvem fanden er du? Kender du ikke Basken? Så pop en pille, slå dig løs og smid jeres hjerner. Bippidi-bop, smadrer din krop. Byen tager Basken videre til mormors begravelse med ketamin i blodet og en luder under armen. Basken rider sin underarm tørre for sved ned i kanden med portvin, så resten af forsamlingen bliver dopet så hårdt, at de ikke ved, hvad der foregår. Da kisten skal bæres ud i livvognen, får Basken flashback og kan fornemme en hård bas, der pumper i hans hoved. Han prøver at holde sit lort sammen, men kan ikke stå for den brummende fristelse. Han smider kisten med mormor og tager til Tyskland for at grave Hitler op og blive gift som homoseksuel, så han ringer til sin gode ven Peter og tager hans ubåd ned til grænsen. Klubben koger i Tyskland, men han kan ikke komme ind, så han jogger en pløk op i urinrøret på dørmanden ud og drejer den rundt, indtil han kan smage sit eget pis. Basken træder ind, højtalerne pumper lort, så han rykker af UX-stikket ud. En tysk transseksuel møgleder og kigger op og siger: Hey, hvad som teufel bist du? Kennst du den Basken nicht? Wirf deine Gehirne! Stampfte ein Luder im Schritt und fing an. Stiehl dein Getränk und tramp deinen Darm in Stücke, Stücke, Stücke. Knip in cat. Bibbidi-bop.